venner, og velkommen til den her video. Vi er på vej ud af døren for at gå ned og handle lidt ind, så jeg tænkte, at jeg ville tage jer med. Det ser nemlig ud til, at I var ret vilde med den første video, jeg lavede af den her, hvor jeg handler ind og viser alt det, vi har købt. Så det tænker jeg, at vi gør igen i dag. Vaskemaskinen larmer lige lidt i baggrunden, hvis I kan høre den. Men jeg synes altså, at vi skal komme afsted og få handlet lidt ind, fordi vi har seriøst ingenting i vores køleskab lige nu. Der er rimelig tomt. This is it. Det er ikke sådan det helt store at finde herinde. Vi skal altså have handlet lidt ind og fyldt op i vores køleskab. Let's go! Vi skal have en masse grøntsager, fordi det har vi næsten ikke mere af. Gulerødder og tomater og agurk. Vi burde faktisk også købe nogle bananer. Altså handlet ind, og vi er lige på vej op i lejligheden igen. Jeg er kommet hjem og står nu her i køkkenet. Jeg håber, at I sådan står fint nok, og at lyset er nogenlunde. Det var lige lidt svært at få jer placeret i dag i forhold til, hvordan lyset lige er. Men jeg håber, at det ser fint nok ud. Vi har jo været nede. Wow, den er tung. Vi har været nede og handlet lidt ind, og den her ene pose, den er virkelig, virkelig tung. Hvis I så den anden video, jeg lavede, så snakkede jeg også lidt om det her med, at jeg kigger i tilbudsaviser og finder ud af, hvor de bedste tilbud lige er. Så det har jeg selvfølgelig også gjort den her gang, og derfor så var vi i Fakta, og så var vi også lidt hurtigt smut over i Føtex. Så jeg tænker, at vi lige kan starte med det i Føtex. Det er den lille pose her, vi har fyldt lidt i. Først og fremmest så manglede vi tandpasta, og vi bruger Zendium. Det var på sådan nogenlunde tilbud. Altså det var på tilbud, men jeg synes ikke, det var sådan den vildeste, bedste pris. Det kostede 25 kroner for de her to tuber. Så det er sådan fint nok, men altså det, jeg har fået det billigere før. Så købte vi også en pose mel, fordi hvis I følger med på min Instagram, så kan I godt se, at jeg bager sådan lidt i de her dage. Jeg kan generelt godt lide at bage, men jeg har bagt sådan lidt mere end hvad jeg plejer, eller kom det ind i en periode i hvert fald, hvor jeg bærer lidt mere. Så vi skulle lige bruge lidt mere mel. Det er i hvert fald altid godt at have på lager. Det sidste nede i posen, det var det her net avocadoer, fordi vi skal have burger i morgen, og det smager så godt med avocado i. Så det er altså det, vi skal bruge dem til, og selvfølgelig også bare til at spise. Og apropos burger, så fik vi også købt de her burgerboller ned i Fakta, var det? Det er de her brioche eller broche, eller hvordan man siger det. Det er i hvert fald sådan nogle mega lækre burgerboller, som er sådan helt glatte og fine ovenpå. Det er mega lækkert, og det glæder mig virkelig til at spise i morgen. Så står der lige to kæmpe pakker herover, fordi vi gør det, at vi køber kød. Når vi så køber kød, så køber vi det altså i sådan nogle større pakker, og så deler vi det ind i nogle poser og fryser det ned i fryseren. På den måde prøver vi ligesom at gøre det bare en lille smule billigere, i stedet for at vi sådan hele tiden hver uge skal købe kød ind. Jeg tror, er det tredje gang, vi køber kød i de her store mængder, mens vi har boet her i lejligheden. Og vi har altså boet her i et halvt års tid. Så vi købte til at starte med, og så er det altså anden gang sådan efterfølgende, vi har købt det nu. Og det vi køber, det er altså kylling, og så er det også oksekød. Det er heller ikke fordi, vi spiser det her sådan hver evig eneste dag. Vi finder nogle gange sådan mange andre alternativer. De holder i hvert fald længe for os. Så vi købte den her pakke med 3,2 kilo i, og så står der her, at bakken er lavet af genanvendelig plast. Så det er jo et plus, kan man sige. Men den her bucket her, den kostede 200 kroner. Jeg ved ikke, altså, jeg ved ikke, om det var så meget billigere, end at købe det for sig. Jeg føler det, men det er ikke sikkert. Det er i hvert fald det, vi har købt, og så fryser vi det jo som sagt bare ned. Og vi købte også en pakke hakket oksekød, og der skal vi bruge noget af det til i morgen til vores burger. Så det tager vi selvfølgelig lige fra, og ellers så bliver resten også frosset ned i nogle poser. Så det var sådan, det var i Føtex, vi købte det der kød, og nu går vi videre til resten af tingene fra Fakta. Det er i hvert fald her, vi fik handlet allermest ind. Vi har en lille smule travlt, fordi jeg har et møde lige her om 25 minutter cirka. Så jeg vil bare lige skynde mig at gennemgå med jer, hvad det er, vi har fået købt i Fakta. Først og fremmest så er der lidt tomater. Det er meget godt at have i køleskabet. Vi mangler virkelig sådan frugt og grønt faktisk. Så det er især sådan det, vi har købt ind af. Der er også lige nogle løg, fordi det har vi heller ikke mere af. Og vi har heller ikke flere hvidløg, så det købte vi også lige en lille pose af. Ellers så har vi købt nogle æg, og jeg kan godt lide at købe æggene i Fakta, fordi de har det her mærke, der hedder 365 økologi, og der koster sådan en bak økologiske æg her 22 kroner sådan altid. Så det synes jeg egentlig er en meget fin pris for økoæg. Ellers så har vi lidt cheesy hytteost. Hytteost er også ret lækkert, og
Vi har også købt nogle peberfrugter, fordi jeg spiser virkelig meget peberfrugt. Jeg begyndte virkelig at elske at snakke peberfrugt, så det er også altid godt at have. Der ligger også lige en lille pakke ost hernede. Vi skifter sådan lidt mellem at købe Klovborg og så den her, der hedder Frederik. Det kommer sådan an på, hvilken der er på tilbud, men typisk så køber vi dem til 15 kroner. Og det skifter sådan lidt uge efter uge, hvad jeg synes, der er på tilbud, og hvor ofte vi lige har brug for ost. Men det har vi i hvert fald købt, og så har jeg også købt nogle bananer. Jeg synes altid, det er godt at have bananer, de kan bruges både i smoothie og til ens morgenmad, eller man kan bage banankage med dem. Jeg kan egentlig bare ret godt lide bananer. Vi kunne også købe nogle pærer, faktisk. Oh, ja. Jeg gad godt have pærer. De køber vi næste gang. Yes. Ej, der blev det lige rykket med jer igen. Vi står altså bare oven på 4 sådan skotøjsæsker, så det er jo et super godt stativ. Det næste ned i posen her, det er en minimælk. Jeg skal på jagt efter noget havremælk, når det er på tilbud næste gang, fordi jeg kunne mega godt tænke mig at lave min iskaffe med havremælk. Og hvis I vil have opskriften på min iskaffe, så linker jeg lige en opskrift til jer ned i beskrivelsesboksen. Ellers så køber vi også en agurk. Det er godt nok en fed agurk, du har taget her. Ja. Der er også nogle gulerødder nede i posen. Det er også bare en god basic ting at have i sit køleskab. Ellers så har jeg købt nogle mayoer. Der er både sådan en chili mayo og en mini mayo, og de kostede 10 kroner per styk. Og så synes jeg, de er ret gode at dyppe sine pomfritter i. Så det tænkte jeg også var til burgeren i morgen for eksempel, hvis vi beslutter os for at lave lidt pomfritter ved siden af. Nu er der ikke meget igen. Noget af det sidste dernede, det er 2 pakker kyllingebryst. Det er sådan set det pålæg, vi begynder at spise hjemme. Ikke fordi det er noget nyt, men kyllingebryst med noget hytteost ovenpå, det er meget lækkert. Og så det allersidste i denne omgang, det er en karamelsauce. Det tænkte jeg lige kunne være lidt lækkert at have, så det har jeg altså købt. Den kostede 22 kroner, jeg ved ikke om... Jeg føler, det er lidt pricey, men altså, der stod sådan en gul skilt på, men... Det kan være, man bliver snydt, fordi nogle gange så sætter de altså gule skilte på noget, som overhovedet ikke er på tilbud, men så tror man det. Men som sagt, så er det her altså alt, vi har købt. Det var ikke lige så meget, vi fik købt ind som sidste gang. Men vi manglede lige sådan lidt basic ting. Jeg håber, at I kunne lide at se med, og I må meget gerne give den et like, hvis I vil tænke, at jeg laver flere af de her videoer fremover. Der var også nogle af jer, der har foreslået, at jeg skulle gøre det sådan for en måned ad gangen. Så viser sådan en hel måned, hver gang vi er nede og handle. Eller sådan, hvad vi køber, hver gang vi har været nede og handle, ligesom Mia Friis har gjort. Og jeg synes, det er en super, super god idé. Så det vil jeg lige prøve at tænke over at gøre for et tidspunkt, helt sikkert. Men jeg håber, at I har kunnet se med. I må også rigtig gerne gå ind og følge med på min Instagram, hvis ikke I har gjort det i forvejen. Der ligger i hvert fald en masse hverdagsopdateringer ud og sådan lidt i den dur. I kan også abonnere her på min kanal, og ellers håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!